Hvorfor kommer du til Rock Solid? Fordi jeg synes, det er sjovt. Det er mega cool. Det er fedt. Det er hyggeligt. Og det er sweet. Jeg vil altid godt i humør af det. I was lost with a broken heart. You picked me up, now I'm set apart. Words could say. Hvad sker der til Rock Solid? Vi laver masser af konkurrencer. Og drengene, de vinder altid. Follow in your ways. Forever free in unending grace. To, 1. R-O-S.